Nu vil jeg lige vise, hvordan man lader sit magasin op på den korrekte måde. Der sidder sådan en lille pil på glaslåget. For at spænde fjederen på selve tromlen derinde, så drejer man 360 grader om, så man spænder fjederen. Og det vil sige, at man åbner op her, så der er klar til et hagl. Man skal lige sætte en lille finger på bagsiden. Så lader man dumpe hagl i. Haglet skal være med rumpetten, eller det vil sige bagenden, ud mod personen, der lader op. Sådan der. Når man har sat et hagl i, så har man låst tromlen, og kan derved efterfølgende sætte hagl i et af gangen. Der. Man fører så glaspladen mod uret op tilbage til udgangspunktet, og det vil sige, at nu er der klar til, at stiften inde i luftdriften kan skubbe haglet ind i kammeret. Vil man gerne aflade igen, så kører man bare selve sin skive tilbage, ryster haglet ud, et af gangen, og det sidste hagl skubber man lige et lille klik tilbage, så falder haglet ud, og så har man afladt, og så vil fjederne ikke forbliver påvirket.